Hej og velkommen til den her pakkeåbning. I dag skal vi åbne nogle pakker. Vi må lige se, hvor meget det bliver. Hvor mange vi kommer til at åbne. Men ja. Lad os bare komme i gang, tror jeg. Jeg skal lige ind på Ultimate Team. Der. Bum, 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 bum. What? Hvad fuck? Hvornår har jeg gjort det? Fuck, hvor underligt. Nå. Ja. Discard. Skal lige ind på. Der. Så vi åbner den første pakke her. Og vi skipper. Lort. Min packlock, det er fucking lart her på det sidste. Ja, jeg kan lige vise her bagefter, hvad jeg fik i går, og lidt af dem fik jeg også i dag, så det er fint. Den der vil jeg faktisk rigtig gerne bruge. Så har vi to, der sådan ligner hinanden. Jeg kan lige vise jer, hvor pisse heldig jeg var i går i dag. Men det er altså ikke mere. Jacko fik jeg 2 gange, jeg kan lige vise den anden bagefter. Vertorgen, et eller andet. Martinez, Julius Cæsar, Benaglio, Samaras og Marquez. Jeg tror, det er sådan, man udtaler det. Og jeg har også nogle flere herinde. Den anden Jacko, Marquez, Noboa og Samaras. Så ja. Nå. Ja. Lad os se, om vi kan få Neymar. Kom nu! Og jeg kigger ikke. Jeg kigger nu. Okay. VC-pak. Det er sgu ikke så godt. Skal vi se, om vi kan få mere held i en 5K-pak. Det kan vi sikkert ikke. Nope. Kunne vi ikke. Og vi prøver en 7,5 igen. And we get... Nah. Lort. Lart. Kom nu. Please, yeah. Vær lidt sød, mormor. For fanden. Konstant. For helvede. Og så har vi 5 års sommerferie nu. Det er så fedt, at det slet ikke kan beskrives. Og jeg skal til London her i overmorgen, så det er fint det. Hvis vi bare får en eller anden til over 20k, så bliver jeg glad. Nej, det kunne vi så ikke. Og I kunne skrive ned i kommentaren, hvad I skal lave i sommerferien. Også man bare skal være derhjemme. Det er også hyggeligt nok. David Luiz, ham har jeg allerede. Han går ikke for en skid, så goodbye. Og med Messi på forsiden, kan du give os Neymar eller Messi? Vi får Thiago Silva. Det er okay. Han går ikke for så meget mere, som man har gjort. Ham sætter vi lige hurtigt til 5.
4K. Vi kan godt lige sætte den til 4,5. Og så buy now price, det skal være... Det kommer bare op i 12 timer. Ja. Det var den bedste pakke indtil. Eller den bedste pakke hidtil. På fancy sprog. Og vi skipper. Skip. Immobile. Den der kan jeg faktisk godt bruge. Ja. Kunne have været bedre. Og hvis jeg siger, at vi dobbler den her en mere, så er det for i dag. Så må det også være fint. Og vi får Kakawa. Det er ok. Det er ok. Men det ser ud til... Nej, vi beholder ham sgu. Ja. Og vi åbner den sidste pakke nu. Og jeg kigger væk, og vi lader den køre. Kigger en 3, 2, 1. Nå. Vi havde sgu ikke så meget held i den her pack-åbning, men håber stadigvæk, I synes, det har været fedt. Ja, jeg håber, I synes, det har været spændende at se på. Fordi jeg synes godt, pack-åbning, de kan blive lidt kedelige i længden. Men jeg synes nu, det gik fint. Så ja. Så vil jeg vist bare sige tak for i dag, og vi ses nok en anden gang. Hej hej.